Hej, jeg skal fortælle om, hvordan rummet kan påvirke jordens klima. Det er et emne, som vi kalder for kosmoklimatologi. Det skal handle om en af de her brikker, nemlig den, der har at gøre med eksploderende stjerner. Og for at forstå, hvad det egentlig går ud på, og hvad jeg mener med det, så skal vi en tur ud i rummet, hvor der er en hel masse stjerner. Og nogle gange sker det, hvis en stjerne er tilstrækkeligt stor, og den bliver gammel, så kan den eksplodere i en supernova. Og når det sker, så mener man, at resterne af stjernen bliver slynget ud i rummet med helt vanvittig høj energi, hvor det bare suser rundt. Og der kan det altså suse rundt i millioner af år frem og tilbage ude i rummet. Og så kan de her stråler, kosmiske stråler, som vi kalder dem, nå frem til vores solsystem. Uden om solsystemet, der er der et magnetskjold, som solen laver, der hedder heliosfæren. Og det her magnetskjold beskytter os mod strålerne, så når strålerne rammer skjoldet, så bliver de reflekteret tilbage til rummet igen. De allerstærkeste af de her kosmiske stråler kan trænge igennem skjoldet, og nogle af dem suser sig ind gennem solsystemet og kan ramme jordens atmosfære. Og når det sker, så kan det se sådan her ud. Vi er nede ved jordoverfladen, og så begiver vi os op i toppen af atmosfæren, hvor der er en kosmisk stråle på vej. Den har altså rejst i millioner af år gennem universet og rammer så toppen af jordens atmosfære. Og når det sker, så starter der sådan en kædereaktion her, der danner en masse sekundære kosmiske partikler, så vi hele tiden er badet i sådan et kosmisk brusebad. Det er heldigvis ganske uskadeligt, men det gør, det er, at det laver små elektriske ladninger i luften, sådan så der hele tiden omkring os er de her små elektriske ladninger i luften. Og det er selvfølgelig spændende i sig selv. Men for godt 10 år siden, der opdagede man, at det faktisk kunne have muligvis en betydning for jordens klima. For man opdagede nemlig, at hvis man så på, hvor mange kosmiske stråler, der er målt, det er den røde kurve her, nede ved jordens overflade for de sidste godt og vel 20 år, så passede det meget fint med den mængde af skyer, man havde målt med satellitter. Det er den blå kurve, vi ser her, for samme tidsperiode. Det vil sige, der så ud til at være en sammenhæng mellem de her kosmiske stråler og skyer, nærmere bestemt de lavtliggende skyer, som er dem, der ligger i en 2-3 kilometers højde. En sky kan, det har jeg nok opdaget, hvis vi har sådan en dejlig varm sommerdag, man går ud, man skal have sig et solbad, så kommer der en sky fra solen, og det kan så reflektere solens stråler tilbage til rummet igen, så det bliver koldere. Så skyer kan altså gøre det koldere. Men skyer kan også gøre det modsatte. Jorden udsender varmestråling for at slippe af med sin varme, så stråler den tilbage ud til rummet igen. Hvordan man laver en sky. Her har vi en sky, og skyer de består, som I nok har opdaget, af små vanddråber. Hvad I måske ikke har opdaget, det er, at inden i hver af de her små vanddråber, der er der en mystisk kerne, som vi kalder for en aerosol. Og uden de her kerner, så vil vi faktisk nærmest ikke få nogen skydråber. For vand, det kan godt lide overflader. Ligesom når man går ud om morgenen, så kan man se kondensvand på sin græsplæne, eller sin kølerhjelm, eller sin cykelsadel. Så skal vand i atmosfæren også bruge overflader og sætte sig på. Og det bruger altså de her aerosoler. Og hvad er så det, kunne man spørge rimeligt nok? Det kunne for eksempel være, hvis der er en storm, der er blæst hen over Sahara og har hvirvlet sandkorn op i atmosfæren, så er der sådan nogle bittesmå overflader, som vandet kan kondensere på. Det kunne være saltpartikler fra skumsprøjt fra bølger, der brydes ud over havet, der stiger op og bliver til de her kerner. Eller det kunne være klynger af molekyler i luften, der har sat sig sammen. Enkelte molekyler, der mødes og sætter sig sammen til klumper af molekyler, der kan fungere som den her slags overflader. Og der er svovlsyre for eksempel, måske noget overraskende, ret god til at lave de her klumper i atmosfæren, som skydråberne altså kan sætte sig på. Så for at få skyer, så skal vi bruge de her aerosoler.